Tirsdag morgen, hvor jeg hedder Hasse, jeg hedder Hasse, og jeg går i 6. X på Christianshavn. Jeg skal starte med at vågne op en tirsdag morgen, og tage tøj på, og så spiser jeg morgenmad og gør noget. Og så går jeg til skole, og så ser jeg en sort bil, der følger efter mig. Så begynder jeg at gå lidt hurtigere. Så begynder den at gå efter mig. Jeg tænker, det er lidt mærkeligt, fordi den kigger nemlig meget underligt på mig. Så jeg begynder at løbe, og så løber jeg igennem Christiania, og så tager den en stor sten op og fyrer den i mit baghoved, så jeg falder forover. Og så rejser jeg op og løber videre, og så falder jeg over en gren, og så rejser jeg op og løber videre, og så er det meget tæt på. Så falder jeg på nogle småsten, så den slår mig i hovedet, og så sparker jeg den i nosserne, og så ser jeg, at det er sorte sløvefangser i blodet. Og så løber jeg ind forbi Båden Fritshjem, og ned mod kanalerne, og så skifter jeg retning mod skolen, og så kommer jeg 5 minutter for sent. Og det var min historie.